Man skal bruge kontrol og... Ja. Det vidste jeg sgu da ikke, jeg har bare altid holdt chip inden, fordi jeg tænker, så kører jeg sikkert hurtigere. Så er det sgu da klart, du tipper din flunk. Ja, men prøv at se, der er ikke nogen, der forklarer mig de her ting. Nu er det til det, der tænker shit! Og jeg har lige fået en ny Sparker Dragt. Har du valgt den anden, den grønne? Nej, det har du sikkert ikke, vel? Jamen, nu har jeg. Godt, at jeg husker dig på det, var. Hvad ville du have gjort uden lille mig? Jeg laver fuglen, hvis jeg vinder. Jeg kan godt lide dit vis. Ja. Men er det en custom? Har du taget en custom, mand? Er du en custom con? Jeg vil godt... Det var ikke den bil, jeg valgte. Men det kan godt være, at jeg kom til det med en fejl, så. Ah, men altså, du kan heller ikke vinde. Wow, der er eksplosioner. Det er også lige meget nu, for du kan ikke vinde lige. Du kan ikke vinde uden custom, altså. Det er sådan lidt små irritant, du skal puffe min popo. Ja. Ej, du kører bare fra mig! Ej, hvor er det grimt! Ej, hvor er det grimt! Jeg vil godt have lov på dig. Det var en fejl. Jeg gik væk derfra, men den har åbenbart registreret noget andet. Det beklager jeg. Det der, det var lidt træls. Det var virkelig træls for at spække tog din bøv. Nej. Vent på mig, babe. Hvad nu, din John? Vent på mig. Du har ligget lige i røven af mig hele gamet i går, og jeg vil bare gerne have muligheden for at vinde, fordi jeg bryder mig ikke om at tage nu. Nej, men det er så mærkeligt, at du ikke lige kan være en lille smule glad for din bedste bo her. Vent, what the fuck, du skal kalde mig bo? Nej, Jeg har lige nogen ting, haft intentioner om at kalde dig bo. Babu, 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 babu. Vi fik næsten et tæt race der. Lunkede du også op? Og gjorde du også det? Ja. Så er vi stadig et fint race. Altså, jeg blev nødt til at respawn. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen, når jeg skulle åbenbart ned her, eller hvad? What? Nå, her. Hej ho! Der kommer en valgridder! Det er den sygeste valgridder. Valgridder. Hvorfor skal man... hvor er det træls nu for dine lille boobies! Hvad? Hvorfor nu, Fi? Hvad? Du kørte ind i mig! Du lå lidt i vejen. Jeg kunne have klaret den. Jamen, det kunne du tydeligvis ikke. Det kunne jeg, hvis du ikke havde kørt ind i mig forud for. Altså, sådan så jeg havde fået en ordentlig vinkel og sådan noget der. Nu, du ødelagde det for os begge to. Ærligt. Uden dig havde jeg ærligt været i spidsen. Fuck nu af med dig, din... Ej, rettede dig op igen. Rolig nu. Nå, op igen. Nej, nu, for det gjorde du jo ikke. Altså, hvad fanden er det der for noget fis? Jeg vinder. Det tror jeg da også, fordi du er en fucking nar over for mig. Shit, du har ikke lavet andet med en nar. Nu, jeg kører i det mindste ikke ind i dig. Jeg er tilbage ved fucking valgridderen. Jamen, jeg skal nok finde på dig, Kåre. Er du det? Ja, det er jeg da. Hvis du havde ventet på mig, så havde jeg også ventet på dig. Men jeg kan godt vente på dig, fordi jeg er nemlig ikke den der type, der jeg vil gerne have spænding i opgøret. Det er jo ikke sjovt bare... Jeg kan bare ikke klare den her valgridder igen. Men der var virkelig ikke... Hvorfor er der ikke checkpoints før, altså? Eller efter? Det skal du ikke spørge mig om, vel? Fordi der har jeg jo været en goody-good-good mand, og så bare været en halløj. Halløj? Nej. Fald nu ned! Hvad nu? Jeg er helt nede. Jamen, det var bare min bil. Nå, okay. Jeg tror, du den er ikke til mig, ikke? Men så må jeg jo så informere mig om. Jeg tror altså, jeg er nødt til et struggle town moment her. L. Nej, det var meningen, at man skulle struggle. Nej. Det var det fede. Nej! For fuck's sake. Jeg tror, du kan hente mig. Du henter mig nu. Efter bonde? Du henter mig nu. Det var min chance. Jamen, hvis ikke det var for dig, så havde jeg seriøst været der. Så havde jeg været imod. Ja, det går galt. Det går så meget galt. Var det også det, de sagde om dig? Det var overhovedet ikke et wow-moment. Det gav bare ingen mening. Nej. Men se, jeg ventede på dig, Kåre. Nej, du ventede ikke. Du fuckede op. Nu rører jeg ned med spidsen. Hvorfor rører jeg ned med spidsen hver gang? Det gør mig ondt, at du rører ned med spidsen. Men se, nu venter jeg på dig her, faktisk. Der er en god dreng. God dreng. En god dreng venter. Vent, skulle vi falde ned på jorden? Ja. Er du nede på jorden? Vi skulle ikke ned. Det her, det er bare slet ikke et sted, jeg skulle struggle, men det gør jeg. Hvad fanden snakker du om, mand? Vi skal da ikke være nede på jorden. Nej, sgu da. Hvorfor siger du det så? Fordi at jeg vil vinde det her lort. Er vi samme sted nu? Ja, vi er. Vi er lige i banen på hinanden.
lige egner på hinanden. Hvad er det, du ikke kunne finde ud af nu, Fie? Jamen, jeg kunne godt finde ud af det, jeg er bare en idiot. Hvorfor er det, jeg flipper? Hvorfor er det, at den drejer så meget rundt, den her bil? Fordi du flipper. Kik flipper vildt. Nej, kik flipper jol. Hold da op. Ej, var det sygt. Nej, jeg går midtet. Klarer du det der? Nej, jeg gjorde, jeg faldt af på rumpen. Faldt du af på rumpen? Nufi. Ja. Der er ingen det måde at sige det her på. Men jeg er en lille smule sur på dig. Hvorfor? Fordi uden dig, ikke, så har jeg klaret det her. Så havde jeg haft havet som baggrund. Jeg er ligeglad med, hvad du indstiller på din baggrund på dine computer. Altså, du kan da gøre, men hvorfor er det, at en bil flipper? Hvordan kan jeg stoppe den med at flippe? Du kan justere på dine piltaster. Også det kan jeg ikke! Kaldet WASD. Ja, men den justerer jo ikke. Jo, den gør. Gør den ikke? Nej, men så Ctrl og Shift. Hvad? Hvad? Ctrl og Shift, er det en ting? Prøv at høre, det der, det klarede jeg, og så tænkte jeg, jeg må hellere tage boostet, og så boostede jeg, fordi jeg ja, så flyver man ud over. Ja. Jeg gjorde præcis det samme, udover at jeg fik checkpointet. Man skal bruge kontrol og... Ja. Det vidste jeg sgu da ikke, jeg har bare altid holdt shift inden, fordi jeg tænker, så kører jeg sikkert hurtigere. Så er det sgu da klart, du tipper din flunk. Ja, men prøv at se, der er ikke nogen, der forklarer mig de her ting. Nu er det til det, der tænker shift. Ja, men hvad gør shift? Så du sagde, du venter ikke på mig, så jeg gider ikke vente på dig. Så rollerne er byttet, Jonathan. Ja, men du gider jo ikke at vente på mig alligevel. Jeg ved det godt, jeg forventer det ikke. Okay, så jeg forventer heller ikke, at du trækker vejret i morgen, eller hvad? Jeg ligger nummer 1, jeg ved ikke med dig. Nej, nu ligger jeg nummer 2. Jeg ligger nummer 1. Jeg valgte at være nummer 1. Nu er fint. Regel nummer 1. Hvis jeg ikke havde gjort det der, ikke? Så er du dømpet. Hvis du ikke havde været fucket op. Ja, hvis jeg ikke havde synes at det kunne have været fedt at tage den der booster, så havde... Jeg tog også det boost! Ja, men jeg gjorde det jo lang tid før dig. Jeg var tæt på at hente. Men det gjorde du ikke. Fuckede du op i tunnelen der? Ja, jeg gjorde. Nice. Ja, det var mega nice, var det? Det grinte vi meget af den sommer. Nej, det gjorde vi ikke, Nufi. Ja! Men vi skal køre mikro et eller andet, skal vi ikke det? Micro. Vi skal køre Panto! Panto! Panto race fun! Må race, så er det hele hjemme! Okay, HTV Micro Guard! Det er noget, Nufi kan føle sig hjemme i. Hvorfor ved jeg dog ikke? Han snakker om sin bil. Nu bliver jeg nødt til at redigere de her videoer. Hvad gør shift, og hvad gør kontrol egentlig? Pas! <Ja. laughs> Tak skal du have! Se, vi er Team Kova. Team Kova! Og lad os lige lade et hold, der hedder Team Kova. Nej, det skal det, jeg. Det er slet ikke egocentreret, nej. Ved jeg ikke. Men så igen, vi ved jo alle sammen godt, at jeg er den bedste af os to. Til. Golf. Ej, det er jeg nok ikke. Jeg har aldrig spillet det. Jeg burde virkelig begynde til det. Jeg føler, jeg har talent inden for det. Jeg føler, at du skal holde en gift. Jeg føler, du er lidt efter mig. Ja. Yeah. Nej, jeg troede, du skulle tage den over her. Ja, jeg var også lidt i tvivl, men det skulle man ikke. Nok først nu. Nej! Du prøvede at bremse mig, men det lykkedes ikke at bremse dig. Nej. Kan du ikke lige holde stille, sådan, så vi faktisk kan få et tæt ræs for en gang? Jeg har ikke lyst til at tabe, og du ved det godt. Jamen, Kova, det er jo ikke sjovt, det her. At se på heller. Vi gør det nu for din seer. Tak, Kova. Du gjorde det ikke en skid. Nå, du venter der. Stærk, Kova. Brum, brum. Brum, brum, giver den gas. Super helt med susen svinge. Kova, tillids, brum, tillids. Brum. Jeg prikker dig i numsen. Det kan jeg godt lide. Hvis jeg kan ramme. Det er lidt svært. Go! Nej, vi får slet ikke nok fart på. Jo, det gør vi. Jo, slap. Jo. Vi er jo pantos. Velkommen til The Panto. Du lugter the lidt. Åh, oh, halløj, cinematic. Der var en lille lugt af power ale. Nej! Jo, jeg var lige ved at miste. Eller jeg missede dig sådan set. Funny, honey. Panto, pan 1, panto. Okay, man skal jo bare holde sving inden hele dagen. Vej. Helt døgn. Jeg vil bygge snobrød i dag. Hvad bygger? Du er lidt rundt. Siger manden med det der mega lille bil. Du eksploderede! Hvorfor døde du? Hvad? Hvorfor døde du ikke? Fordi det var mig, der kørte ind i den. Det gjorde det. Det giver ikke mening, nej.
Men det der svigt der, det ved vi begge to, du fucker op i. Ja. Gjorde du det? Ja. Nej, jeg skulle køre ind den der. Det var funny, honey. Det var det sjoveste, der skete hele dagen. Så kørte jeg bare ind i verdens mindste skilt. Er du galt svinget to? Wow. Ringede lidt for meget. Jeg er mere til de her race her, de er meget ringe. Det er da kun fordi, du har en chance i det her. Ja, fordi du... Ja. Men jeg kører faktisk ret godt lige nu. Se, det her det er mere mig. Nu har jeg også fjernet hånden, men du har også kun en chance, fordi jeg stoppede op og ventede en halv time på dig. Ja, jamen det var også det, jeg sagde, men efter det har jeg jo kørt godt. Du har eksploderet dig selv. Jeg ved ikke, hvor godt det er. Jeg har eksploderet mig. Lad os lige... Jeg puffer dig nogle snor. Så du venter på dig. Sådan der, Kåre. Du ventede ikke på mig. Du flunkede op, Jonathan. Nej, du flunkede mig. Ja, jeg flunkede dig op, og hvad vil du gøre ved det? Jeg ved det godt, men det er for sent nu. Fy. Har du set, at de hedder Amigas? Det er ikke en numsegas. It's Amigas. Okay, der er en chance her, for jeg tror ikke, jeg kan nå at køre baglæns. Det var en dum chance at tage. Du kan ikke nå at køre baglæns? Jamen, ja, det blev ikke tæt alligevel. Men du kørte godt. Jeg gjorde det faktisk godt, indtil jeg gjorde det dårligt. Så det vil sige hele løbet. Du fik kun en chance, fordi jeg ventede på dig. Ja, ja, men er der flere laps? Det ved jeg ikke, måske. Det tror jeg ikke. Jeg flunkede op. Du kan stadig hente mig. Du kan stadig hente mig efter børnehave. Du kan ikke hente mig efter børnehave. Jeg er i mål. Er nemt. Hvor mange af de her spil har du vundet indtil videre? Hva? Hvor mange af de her spil har du egentlig vundet indtil videre? 3. Okay, lad os lige lade. Det var rimelig wild. Det var rimelig gangsters. The job failed to download because it contains invalid data and needs to be remade. Jamen fedt da. Stærkt, Kova, god jobliste. Det var da bedre end din, hvor samtlige var helt forkert. Hvad? Det var da bedre end din jobliste, hvor alle bare var helt flunket. Ja, det er fordi, at jeg prøver at... Jeg ved ikke. Jeg har ikke noget fedt at sige. Så vil jeg hellere bare løbe rundt og skyde lidt, vil jeg sige. Ja, jeg har da også ondt på den starten lige nu. Hvad med at fikse det der lort? Nå ja, det er selvfølgelig en god, valid pointe. Hvor er du hen? Politien er efter mig. Jeg er ude på stranden! Ja, det er jeg også! Jamen, hvilken strand er du ude på? Hey, hun ligger stadig i den stilling, da jeg dræbte hende. Det er rimelig cool. Det gør mig selvfølgelig ondt, at hun skulle lade livet. Men det er altid med, at hun ikke ladet vandet. Jeg skulle til at sige det. Ja, men hun skulle tisse. Men kan vi finde hinanden på en eller anden måde? Selvfølgelig kan vi da finde hinanden, hvis vi kan. Okay, ja. Yeah. Jeg ved ikke, kan man ikke på en eller anden mærkelig måde se, hvorfor der min agent ringer til mig, seriøst. Jeg har snakket med min agent om, jeg ikke gider snakke med ham. Nu, Fie, jeg joiner dig. Kom og tag mig, hvis du vil have mig, mand. Jeg vil ikke have dig, jeg vil bare joine dig. Han skal jo dø, det var ikke meningen, han skulle dø. Når man skyder folk, har de en tendens til at dø. Jamen, jeg slog ham jo bare. Ja, når man slår folk, så har de en tendens til muligvis at gå hen og dø. Så ikke slå folk derude. Ingen gang giver os bror en lammer. Han kan dø. Det er rigtigt. Altså en lammer med en hammer, vel at mærke. Don't do that crazy stuff. Man don't do them things. Okay, jeg stømmer for livet. Yes, friends in session, nu for bord. Men, bortsmænd. Men, vi skulle have en gunfight. Men det skal så også kun være en gun, fordi jeg har ikke rigtig andet. Jo, jeg har en shotgun, men din den er sikkert meget bedre end min. Det er jo ikke fair. Nu, jeg samler lige op i min hytte også. I din brum brum. Ja, kom. Og så flygter vi sammen. Yes, ud mod aftensolen. Kom. Okay, vent. Lad mig... jeg slog din bold. Ja, jeg så det godt. Eller jeg så dig i hvert fald ud i luften. Drink. Du skal ikke køre ham dernede, det er synd for ham. Okay, er du klar, Kova? Jeg skyder ham lige. Nej, Kova, lad være med at dræbe mig. Kova, jeg dræbte dig, ikke? Du prøver at skyde mig, det skal du lade være med. Kom der, han skal lige dø. Sådan der. Det var ikke mig! Hvad er der galt med dig? Hvad er der galt med dig? Der ligger penge på jorden. Kova. Du forsvandt. Jeg fik lige $50. Hvorfor kan jeg ikke skyde dig? Så kom herover. Kom herover, gå ud af din fucking bil. Vent, politiet efter mig. Hey, du fik knækket din knæ. Kova, gå ud af den bil. Jeg kan ikke skyde dig i bilen. Er den ikke? Den er bulletproof. Ja, den er der. Ja, det er jo ikke sjovt. Hvorfor er det din mor derovre og sådan noget der? Det er jo ikke grineren. Jo, jeg kan godt lide det, når det er unfair for andre. Ja, det ved jeg godt, men du er da også bare dum. Ja, nice. Kom ind i min bil. Hey, smukke piger. Kom ind i Kovas BMW. Jeg kan ikke komme derind. Jeg skyder lige på tid.
Det skal jeg nok gøre. Jeg skal nok tage mig politiet, hvis du bare... Jeg ved ikke, hvordan man gør sådan til, at du kan gå ind i min bil. Nej, men så kom ind i den her med mig. Kom ind i politibilen med mig. Nej, jeg må heller gå ind i... Nej, hvorfor? Jeg kan ikke komme ind i politibilen. Jeg er død, Kuba. Kuba, jeg er død. Keybinds. Nu bliver jeg nødt til at stoppe det kort øjeblik. Vil du ikke sætte pris på, at du ved, hvordan man gør? Og der er nogen, der skyder mig. Ja. Jeg mister liv. Det er ikke hvorfor, så hvorfor mister du liv? Du sidder inde i en bulletproof. Jeg hopper ud over her, Kuba. Grib mig. Det er jo ikke at gribe mig. Det var der at gribe dig. Kuba, lad nu være. Kuba, det er jo ikke fedt at... Det var ikke mig. Det svæver jeg det ikke var. Det er jo ikke, altså det er jo ikke sjovt. Det er jo ikke noget. Det er sjovt. Kan du ikke bare pick mig op altså? Kan du ikke gøre noget sådan så jeg kan komme ind? Jeg prøver at finde ud af hvad jeg skal trykke på. Der er penge dernede. Jeg skal ned og have penge. Vent, hvorfor skyder de efter mig? Ja, hvorfor de skyder efter dig? Måske fordi du er kriminel. Nej, du er jeg fucking har ikke kriminel efter. Jo. Jeg har bare en politi. Vent. Åh, jeg headshotter lige en. Kuba, gå nu ud af den bil og sådan så vi kan få en ordentlig fight. Gå nu ud og dø og så lad os tage en ordentlig fight. Hvor det er fair. Nu, for der er ikke noget, der er fair ved de her kampe. Der er ikke nogen, der føler, at det her det er sjovt. Ja, jeg har fundet ud af, hvordan du kan join mig. Hvordan? Vehicles. Og så kører vi fra politiet, og så tager vi en ordentlig gunfight på et tidspunkt, Kova. Fordi det der, det er jo ikke fair. Okay, det var måske knap så heldigt, det der. Nå, hvor skal vi hen, Rik? Sæt et punkt på mappet. Jeg kan ikke huske, hvad jeg trykkede på, for at du kunne gå ind i min bil, men jeg brugte et kvarter på at lede efter det. Du er meget højere level end mig. Vis, at du er god. Jeg er ikke god. Nej, du er lort, og derfor bliver du nødt til at have fordele, og det skal du lade være med at have. Nu, for du har en kæmpe bagdel. Hvad så? Kan du ikke bare flygte fra politiet, mand? Jeg er i fuld gang. Wow, der var en vej mod dem. Du er virkelig dårlig til det. Jeg vil sige, du stresser mig ved at sige, at jeg skal skynde mig væk. Men det skal du også. Ja. Ellers så lad os gå ud her og få en gunfight, og så dør vi bare. Så må vi dø af politiet, hvis det er det. Nej, min bil skal ikke stå her og mutter os alene, når du klarer, hvor meget jeg er glad for. Du vil være nu ligeglad. Du går for meget op i det her spil. Det nej, går. Jeg går ikke for meget ved det her spil. Det er mit liv. Derfor har jeg ikke spillet det sidste halve år. Take you together. Kør ud i vandet. Der finder de os ikke. Er du klar over, hvad det koster mig at køre min bil ud i vandet? Wow. For det bands jo. Jamen, det er jo ikke for det bands, når det koster mig 30.000 dollars. Det er mega bands. Du laser også. Okay, vi kører op i bjergene, så kan vi rigtig hygge os op i bjergene. Eller kan vi køre ned i vandet? Lige det sagde du ikke skulle gøre. Det var lidt fjollet.